Hej, det er Lasse fra Makropol. Vi talte sammen for noget tid siden angående mulighederne for at fjernstyre en VR-oplevelse på et museum. Så det har jeg lavet en lille skitse af, hvordan det kan fungere her. Her ser I, hvad der repræsenterer to forskellige computer. Det her er vores fjernstyringsenhed. Det, jeg rykker rundt på her, kan I forestille jer en touchscreen. De her to tekststykker skal I tænke på som værende to forskellige knapper, og det behøver ikke stå med tekst, det kan ligne alt muligt forskelligt. Det her er bare det, der foregår inde bagved. Så når jeg trykker på en knap, så kan I se, at farven skifter på firkanten herovre, og det jeg gør, det er, at jeg bare sender en lille besked fra den ene computer, som er på netværket, over til den anden, som er på netværket, og den, der modtager, gør så et eller andet, afhængig af, hvilken besked man modtager. Og både hvilken besked man sender, og hvad man gør, når man modtager en besked, kan man selvfølgelig selv bestemme. Den måde, det fungerer på, det er ved hjælp af noget, der hedder Open Sound Control, eller OSC. Og det jeg gør, det er, at jeg sender en besked. Nu sender jeg det til min lokale IP-adresse, det hedder 127.0.0.1, og jeg sender det på en port, jeg selv har bestemt, som bare hedder 7001. Der findes masser af forskellige porte, og det jeg bare skal være opmærksom på, er at sende til den rigtige IP-adresse. Så jeg skal vide, hvad min computer, som kører ved oplevelsen, hvad dens IP-adresse er, og der, det ved jeg garanteret godt, men det kan man selv bestemme ved noget, der hedder statiske IP-adresser. Man kan også bare vælge at gøre det, der hedder, at man broadcaster til alle enheder, som er på netværket, og så kan enheden selv ligesom filtrere og sige, når man nu modtog jeg en besked, som ikke var til mig, så jeg gør ikke noget, men eller jeg modtog en besked, som var til mig, så nu skifter jeg lige farve. Og ja, så det håber jeg giver mening. Altså, man har et eller andet, for eksempel et touch interface med nogle knapper, og det kan sagtens se rigtig flot ud, og man har en modtagerenhed. Det kunne enten være en computer, som kører på wired ethernet. Det kan også virke over wifi, men jeg anbefaler, at man gør det over wired ethernet. Jeg glemte at sige, at fordi det kan køre på over wifi, så har man også mulighed for at bare sende det direkte ind i VR-headsetsene, fordi de kan logge på et lokalt wifi. Så på den måde er man ikke afhængig af at være tilsluttet en stationær computer for at få den her netværkskommunikation til at virke.